Velkommen til Milwaukee Safety Event. Det er et event, der kommer til at handle om at mindske skader på arbejdspladsen. Vi skal minimere risikoen for, at medarbejderne kommer til skade, og det kommer til at koste jer penge som virksomhed. Vi laver forskellige stande i det her event. Det her kommer til at omhandle vrid, vibrationer og støj. Vi skal mindske støjen, vi skal sørge for, at medarbejderne holder i længere tid. Samtidig så har vi en stand, der kommer til at omhandle alt inden for støv, skæreskader, gnidskader. Vi skal fjerne alle risikoer for, at medarbejderne de kommer til skade. Vi har også en sidste stand, hvor vi kigger ind i trade-specifikke værktøjer. Vi går ind og kigger ind i jeres trade, jeres hverdag. Om I går på en byggeplads, eller om I står på et autoværksted, så er det værktøjer, der er specifikt lavet til jer. Når den dag er omme, og den dag er slut, så sørger vi for, at jeres medarbejdere er fuldt klædt på inden for alt for sikkerhed fra Milwaukee, samtidig med, at de får en fuld sikkerhedspakke på, når vi starter. Masker og alt, hvad der omhandler her. Vi ses!